Jeg hedder Finn Storm. Jeg er 44 år gammel og har kørt Frode Laursen siden 19. januar 2016, så jeg har ikke været her så længe. Jeg kører Rockwool med et modulvogntog, hvor jeg starter ud for Odense af hver morgen. Jamen, hvis jeg skal beskrive driver-supporten over for mine kollegaer, så vil jeg sige, at det er et rigtig godt værktøj, et rigtig godt hjælpemiddel, hvis du er i tvivl om, hvad du kan gøre for at køre noget længere på literen, eller få noget bedre udrulling, jamen så er den rigtig god til at vejlede dig til, hvordan du skal gøre. Den er med til at gøre os bedre som chauffør. Du får lidt point, ikke også? Så der bliver lidt konkurrence i det, om ikke andet med en selv, eller med en kollega måske. Ikke? Og hvis man har en, man snakker med, så kan man sige, jamen jeg skruer sådan og sådan. Ikke? Så kan man gå lidt op i det, hvis man lyster det. Driver support, jeg bruger den hver dag. Det er konkurrencen med mig selv. Det er ikke andet. Det er simpelthen det der, jeg kan, at der er sport i det for mig, den ligger over 95% altid. Det hele det drejer sig jo et eller andet sted om, at du læser trafikken. Jamen kommer du de samme steder, så ved du, at hvis jeg slipper gassen der, så kan den trille de sidste 1,5 kilometer ned til lyskonen. Det, der går galt, det er jo, at du bruger en masse tid på, eller en masse energi på at bremse ned og accelerere igen. Og det er det, man skal prøve på at undgå. Så længe du kan holde den rullende, jo bedre. Uden at du holder stille. Men det er jo kun et spørgsmål, om man går op i det, man laver. Ikke? Og der er der sport i at se, hvor langt man kan få sådan en til at køre. Hvor meget energi du kan vride ud af en lidt olie.